Hej alle sammen, velkommen til den her video. Så ja, og jeg er lige kommet hjem, fordi at, ja, jeg har været i Roskilde i dag, fordi at her i går og i dag er der sådan noget stor hissedag. Jeg ved ikke, om I har været til, eller om I har hørt om det, eller om I slet ikke ved, hvad det er. Men det er bare sådan aktiv, hvor at der kommer sådan, der er sådan en masse, der optræder med heste og sådan, og ridder og sådan, og så er der sådan mange hesteboder, eller udstyrboder, hvor man sælger udstyr og alle mulige forskellige ting, godbidder og alt mulige ting. Og så var der sådan en masse hundestævne-agtigt, jeg ved ikke, hvad det var. Men det har lige været til, og ja, og jeg har bare købt nogle ting, så det her bliver bare lige et haul, så ja, men jeg vil bare lige vise, hvad jeg har købt. Så ja, det første jeg lige har købt, det er bare den her lange pisk her, fordi at jeg har denne her, men den er ret kort. Og jeg vil gerne have en lang en, så ja. Så jeg har bare købt en lang en her, og jeg synes, den er så flot. Men jeg ved ikke, om jeg synes, den er for lang, men ja. Og så har den bare sådan noget, det her blålige her. Det kan jeg godt lide. Og jeg kan sådan blå til med. Så ja, selvfølgelig skulle den være blå, fordi jeg kan blå til med. Ja, den her synes jeg redder på, så ja, og jeg har bare købt den her lange ridefisk, så ja, for jeg gerne vil have en lang en, og det har jeg fået nu, så, og den kostede 200, tror jeg, så ja, den var lidt dyr, men ja, det var fint nok, men ja, den var lidt dyr, så, men jeg synes, den var flot, så det var bare lige den, jeg sådan vil have den til at starte med. Og så havde jeg også købt en lille samme bord. Der var mange forskellige bord. Så, ja. Men så meget købte jeg heller ikke, fordi det var ikke sådan helt billigt. Eller jo, nogle ting var billige, men ikke så mange. Så har jeg købt nogle hvide handsker. Og sådan nogle her. Sådan nogle perler på. Så ja. Og jeg tror, at de kostede 100 kroner, tror jeg, de kostede sådan 100 kroner. Ja, jeg tror, det var 100 kroner. Så ja, det var bare sådan nogle hvide nogle, jeg skal til stævne. Så ja, og jeg manglede nogle hvide, fordi jeg ikke havde nogle hvide. Når jeg skal til stævne. Så nu har jeg næsten hele stævne. Stævneudstyr. Det eneste jeg mangler, det er den der hvide, tyshjerte indenfor stævnehjerten. Så ja, men det købte jeg ikke. Så. Men jeg har bare købt det allerede. Og det var faktisk også meningen, at jeg skulle have nogle andre. Bare til normalt brug, eller sådan, bare normalt brug, eller ikke normalt brug, men bare sådan, men jeg synes ikke rigtigt, at jeg fandt nogen, der sådan lige var mig og passede mig, så jeg er lidt bøvende. Og så købte jeg bare noget, en ting, ind i en eller anden, der var alle mulige både og sådan. Det var ikke sådan nogen, det var jo ikke helt det butik, jeg ville mere kalde det både, fordi sådan, der var sådan, sådan en række boder, og så var det sådan en i sådan halv eller aktiv. Hvad man kalder stald? Nej, ikke stald. Men jeg ved ikke, hvad det var. Sådan noget. Hvad er det nu, man kalder den der? Det ved jeg ikke. Jeg har bare lige købt noget med den her, og jeg fik den her fine taske med. Fordi jeg købte. Man får åbenbart sådan her, når man køber. Men det er bare lige en ting, jeg lige har købt. Det er bare sådan den her. Hvis I ved, hvad det er. Når man vasker hesten, så gør man sådan her.
Præcis sådan en. Ja. Jeg kan godt lide, at der er en nøgenbog, og den har kastet bare 30 kroner. Og den er blå, fordi jeg kører blå til mig selv. Den er rigtig blå. Den er jeg også rigtig glad for. Så ja. Det var 30 kroner for den. Men jeg synes faktisk, at jeg sådan fik ret mange ting. Og så købte jeg... Så købte jeg den her sliksten her. Den her blå sliksten til Lancelot, selvfølgelig. Ja, det er den hest, jeg havde, hvis der er nogen, der ikke er lidt spændt. Ikke ved det, så... Men det er bare den her sliksten. Så ja, og den her har jeg kigget på rigtig længe. Den her har jeg kigget på rigtig længe, jeg skulle, eller tænkt, at jeg skulle købe, men jeg har bare ikke fået det købt, og så tænkte jeg også, at når nu jeg skulle have over for det her, at jeg nok kunne måske finde en sliksten, så ja, og det fandt jeg så. Og jeg ville have den her blå ind, og det er min mænd, og jeg ville ønske, at I kunne dufte, hvor godt den dufter. Den dufter meget mænd, så det er en god idé. Og den her gav jeg... Ikke 89 eller sådan noget. 89 tror jeg agtigt. 89 eller var det 79. Jeg ved ikke om det var 89 eller 79. Så yes. Så købte jeg nogle nye hedebukser. Bare sådan nogle her tights, eller hvad det er, de hedder. Så jeg vil virkelig ikke se dem. Nå, det er bare nogle nye hedebukser. Ja, det er meget normalt, hvor de bare sådan krælt bagpå. Jeg er måske ikke kan se det. Og sådan sådan, så ja. Må man bare lige kan lyde, så kan man lige have sin telefon mere ned. Og det er nok mere tryg ved, at der er en lomme, der kan lyde, når jeg rider. Måske skal jeg med min telefon, så det er bare lige den her, de her. Vent. Så er jeg lige tilbage, der kommer lige ind i, så ja, men det var for at sige, at jeg er mere tryg ved, at der er en lynlås. Dem, der ikke har lynlås, hvor det er bare en lomme. Jeg er lidt bange for, at min telefon kan falde ud. Men nu har jeg købt de her, og så kan jeg have min telefon. Og jeg føler også, at de er sådan lidt, okay, lidt tynde, men sådan lidt tykkere end mine, de der, jeg har nu. Så. Ja, for jeg vil gerne have nogle tykkere sådan til når det bliver lidt koldere her til vinteragtigt. Så det var bare de her hedebukser, og de kostede 200. Så ja, de var sådan på tilbud rigtigt. Og så en, tror jeg faktisk, nej, jeg skulle lige tage at sige, at det var alt for det, jeg havde købt. Men det er det selvfølgelig ikke. Jeg har, hvor den tog. Jeg har købt, nu er det ikke den anden vej. Jeg har købt, jeg har købt 10 kilo godbidder til, jeg kan ikke få den op, den er så tør. Jeg har købt 10 kilo godbidder, ja, og det er sådan, og jeg er også sådan, at det er ikke ret meget, men det er fordi, at normalt koster 10 kilo godbidder. Men den her seriøst kostede 150 kroner. Ja, seriøst 150 kroner for 10 kilo guldrød. Nej, ikke guldrød. Så ja, den har jeg købt, og den er jeg rigtig glad for. Sådan, jeg har en hel kasse guldrød dernede, men jeg har købt 10 kilo guldrød. Så har jeg i hvert fald til den næste stykke tid. Den er så tung. Så ja, det var faktisk, jeg tror, det var alt det, jeg havde købt. Men så har jeg også fået... Nå, jeg kan ikke lige finde den anden. Men så har jeg fået sådan nogle her lakridsgrubber gratis. Jeg har fået en til, fordi at det var sammen med en af mine veninder. Og ja, hun fik også en, men hun fædrer ikke. Hun var bare med en anden. Så ja, så jeg fik også hendes brus. Men jeg har bare fået to af dem her.
Og der var tre gode på i. Men ja, der er jeg da i den her. Så ja. Og så har jeg fået, så et tablet. Og så har jeg fået den her. Og så spændede vi på sit hjul. Og så kunne man vinde sådan en kasse godbid også. Men, og ja. Men jeg vandt ikke, så jeg vandt den her. Og her er et eller andet, der står 5 streaming deltaler. Så jeg tror, det er sådan noget til, når man skal strile. Så ja, den her er rigtig glad for. Det er min trøste præmie. Og så min veninde, hun vandt heller ikke, så hun tog den her. Men den her, det ved jeg ikke, hvad jeg er. Så ja. Nå, det var alt det, jeg har købt i dag på Store Hessedag. Så ja, og jeg er så glad for alle de ting, jeg har fået købt. Så ja, men det var vist bare alt for den her video. Så tager vi så med. Håber I alle sammen har haft en god dag, og I får en god dag i morgen. Og I alle sammen får en rigtig god aften. Så tak lige med. Så giv et like og abonner. Så ja. Så laver jeg mange flere videoer, og vi ses i min næste video, og jeg håber, at I vil se med i den her video, så hej!